Velkommen til Bonapartes BH-måltagningsguide. Vi vil gerne give dig den bedste vejledning i, hvordan du finder den korrekte BH-størrelse. Det er vigtigt, at du kender din størrelse, for at du føler dig komfortabel i din BH og får den fulde støtte og perfekte pasform. Vælg den af dine BH'er, som passer dig bedst. Den skal være uden fyld og må ikke være for stram. Denne video vil vise dig, hvordan du måler dig selv. Det bedste er dog, at du får en anden til at hjælpe med at måle dig. Placer målebåndet stramt under barmen, under BH-kanten. Målebåndet skal ligge vandret. Dette er omkredsen, som i skemaet er målepunkt B. Mål herefter på den fyldigste del af brystet, uden at stramme. Her skal målebåndet ligeledes ligge vandret. Dette er brystviden, som i skemaet er målepunkt A. Ud fra disse to mål vil de fleste kunne vælge den korrekte BH-størrelse. I dette tilfælde er du en størrelse 75C. Hvis du har en større og fyldigere barm, kan det blive nødvendigt at gå en skålstørrelse op, det vil sige en 75D. Har du en mindre fyldig barm, kan det blive nødvendigt at gå en skålstørrelse ned, det vil sige en 75B. Ønsker du en strammere omkreds i din BH, skal du gå en skålstørrelse op til en 70D. Ønsker du en løsere omkreds i din BH, skal du gå en skålstørrelse ned til en 80B. Hvis din BH ikke sidder godt, kan problemet være for stor omkreds. BH'en buer opad bagpå, og stropperne vil ofte gnave i skuldrene. Skålen kryber op, når du løfter armene. Eller hvis BH'en ikke sidder godt, kan problemet også være skålstørrelsen, der er for lille. BH'en skal sidde til under brystet, så det er underkanten af BH'en, der støtter og bærer brystet, ikke skulderstropperne. Du må ikke nemt kunne stikke en finger ind ved BH'ens underkant. Midterstykket mellem BH-skålen og bøjlen skal ligeledes sidde tæt ind til kroppen. Med disse råd og vejledninger kan du nemt finde den BH-størrelse, der sidder helt rigtigt på dig. Bonaparte ønsker dig en perfekt pasform i din nye Secrets BH.